Hey friends, og velkommen til den her video. Og mega glad jul! I dag der tænkte jeg, at jeg vil lave en lille jule get ready with me. Det er nemlig juleaften i dag, og jeg tænkte, at vi kunne gøre os klar sammen. Jeg har lavet en lille havremælkslatte i min lille julekop her. Og jeg har også netop lige krøllet mit hår, så jeg tænker, at vi lige sætter det tilbage. Godt look. Jeg altid fik bare lyst til sådan at sætte musik på i baggrunden og lave de her videoer, fordi jeg sådan, normalt så sidder man jo jammer til musik, når man er ved at gøre sig klar. Men jeg sætter musik ind over, så I kan høre musik over den her video. Giver det mening? Jeg starter med at prime mit ansigt med den her Milk Hydro Grip Primer. Den er overdrevet optør. Jeg har nogle udbrud, som ikke gider at gå væk, og de er sådan ret heftige. Og den bedste concealer til det, det er, synes den her fra NARS. Det er deres Soft Matte Concealer, og den kommer i sådan en lille bøtte her. Hvis I kæmper med urenhed og sådan det her, det er seriøst det bedste produkt. Jeg kan godt lide at tage det på, og så lige lade det sidde lidt, inden jeg ligesom blender det ud. Jeg føler, jo længere tid det får lov at sidde, jo længere tid holder det. I dag, der tænker jeg nemlig, at vi starter med øjnene, for jeg kunne godt tænke mig at lave noget med glimmer. Og det har jo en tendens til sådan at drysse ned af kinderne, så jeg tænker, at det er bedst, hvis vi starter ligesom med øjnene. For så kan vi wipe det væk, og så ødelægger det ikke vores foundation og concealer og sådan noget. Men hello friends, rigtig glad jul. Jeg håber, at I har haft en rigtig god december indtil videre, og I ikke har stresset for meget, og I har kunnet nyde det med familie og venner og alle dem, som I elsker. Jeg synes selv, jeg har haft en god december. Jeg synes, jeg har ikke været så julehumør i år, som jeg har været nogle af de andre år. Jeg tror, det er lidt fordi, at jeg har haft ret meget arbejde. Og det er jo fint nok. Det har bare gjort, at jeg ikke har haft så meget overskud til ligesom sådan at jule igennem, lige så meget som jeg plejer og godt kunne tænke mig. Men jeg tænker, at når man får børn en dag, så kan man gå tilbage og gå all in på jul. Jeg ligger med at prime mine øjenlåg, først med en NYX primer og så med en MAC Paint Pot, bare for ligesom at få en jævn base over øjenlåget. Jeg foretrækker altid at lave min hud først, fordi jeg føler, så kan man bedst se, ligesom, hvordan øjnene kommer til at se ud. Men vi truster the process. Og hvis vi hænger i, så håber jeg, at det bliver et godt look til sidst. Det her, det er min Anastasia Beverly Hills Brow Freeze, som er sådan en brow gel, som virkelig kan give en sådan det der laminerede look til ens bryn. Så jeg starter med at putte lidt af gelen i brynene, og så tager jeg børstehovedenden og ligesom rærer min bryn igennem. Og når de har sådan nogenlunde den form, jeg godt kunne tænke mig, så tager jeg ligesom den flade ende af den her børste og presser dem ind mod huden. Jeg ved ikke, om I kan se forskellen. Jeg synes, det er et ret nice look. Jeg er faktisk næsten lige kommet hjem fra Hamburg. Det hjalp lidt på julehumøret. Min kæreste og jeg, vi var afsted i 4 dage i Hamburg, bare for ligesom at juleshoppe lidt og besøge nogle julemarkeder og spise noget god mad, gå ture og alt det der. Og så var det også lidt sjovt, fordi at det var på den tur, at vi ligesom postede på Instagram, at vi er blevet kærester. Jeg synes altid, det er lidt nøjere end det der med at sådan poste offentligt, når man har fået en kæreste. Så han laver også lidt fjernsyn og sådan noget, så der er ligesom flere, der ved, hvem vi begge to er og sådan noget. Det, jeg synes, det er lidt nervepirrende. Men jeg tager sindssygt godt imod det, så det er jeg bare overdrevet glad for. Sådan alt i alt har det været en virkelig god oplevelse, det der med at ligesom lade det komme ud af vi sammen. Så vi er meget glade og virkelig taknemmelige for al den søde respons. Lige nu der er jeg faktisk bare i gang med at putte lidt smule af den her TTO Tint, som er en lysebrun, sådan et orange-lysebrun øjenskygge i min globelinje. Og jeg har tænkt mig, at det her look skal være meget sådan smoky og blown out. Så det er derfor, jeg tager det næsten helt op til brynsbenet og blender ud. Normalt vil jeg måske holde mig lidt mere inde på selve øjenlåget, men prøver også frem her. Dernæst går jeg ind med en lille smule mere af en mørkebrun farve. Det er der Swiss Chocolate fra MAC på en flawless applicator. Vi prøver at lave sådan en øjenskyggeteknik, som hedder, jeg tror det hedder Spotlight, hvor man kører mørk, glimmer, mørkt. Jeg ved ikke, om det giver mening. Vi prøver. Giver det lidt mening, hvad det er, jeg prøver at lave, ligesom holde pladsen i midten af øjenlåget rent, og så ligesom bygge den mørke farve op lidt rundt om. Skål. Det er tid til lidt glitter, og jeg går ind med min Mercury in Retrograde. Okay, Retrograde fra Huda Beauty. Den ser sådan her ud, og den har så mange smukke farver. Det er det min go-to palette, når man skal lave nogle lidt sådan out there looks. Jeg tænker, vi koncentrerer os om nogle af de her lidt sådan varme guld-bronze farver hernede. Jeg tager en master applicator fra Noble Nordic og går ind med den farve, der hedder Gold Glitch. Så tager jeg en lille smule Fix Plus fra MAC og sprayer på min pensel for at gøre farven mere pigmenteret og mere våd. Prøver egentlig bare at køre den hen over mit øjenlåg her i midten, hvor jeg ligesom har reserveret noget plads. Det er det, jeg mener, men nogle gange skal man have lavet sin hud først, fordi lige nu der ser det bare super weird ud. Men med vipper og liner og sådan noget, tror jeg, det bliver godt. Jeg tager også lige den kobberfarvede farve herude for enden, der hedder Frazzled. Samme teknik. Og den kører jeg ligesom herude i kanten, hvor at den matte øjenskygge og glimmer øjenskyggen mødes. Den jeg skal ind med en liquid eyeliner. Den her, den er også fra Huda Beauty. Den hedder Lifeliner Quick and Easy. Den har en rigtig fin lille spids, og så er den brun. Og her går jeg egentlig bare ind og liner selve vippekanten. Det gør ikke noget, hvis det ikke er perfekt, fordi vi kommer til at putte noget øjenskygge hen over. Det er ligesom bare for at få basen. Igen, det behøver overhovedet ikke at være perfekt. Det er ligesom bare for ligesom at lægge en base for eyelineren. Fordi det næste, vi gør, det er, at vi tager en Pro Precision fra Noble Nordic og går ind med en helt mørkebrun farve. Du kan også bruge sort. Jeg synes bare, at mørkebrun er lidt mere let på øjet. Og så kører du egentlig bare over hele det stykke, hvor du lige har påført din liquid eyeliner og smukker det lidt ud.
Jeg kunne godt tænke mig en lille smule mere glimmer, så jeg går ind med min Stila Glisten & Glow Liquid Eyeshadow i farven Kitten. Påfører en lille smule direkte her på midten af mine øjenlåg. Jeg blander lidt ud med fingeren her. Den mascara, jeg skal lige bruge, når jeg skal have vipper på, det er den her fra MAC. Det er deres Extended Play Giga Black Lash. Det er en mascara, som er perfekt til undervipper normalt, men den er vandfast, og jeg elsker at bruge den på mine overvipper, når jeg skal have vipper på. Jeg synes, vipper ligger sindssygt flot ovenpå den, og plus så giver den ikke sådan så meget volumen, men den coater ligesom bare dine vipper og gør dem klar til de falske vipper. Mens mascaraen den tørrer, så tager jeg en lille smule micellarvand og lige rynker under mine øjne, fordi at, som I kan se, er der allerede råd ret meget sådan øjenskygge og forskellige drys under øjet. For vipper, der tager er mine Ardell Faux Mink Wispies. De ser sådan her ud. Så sidder vipperne på, og vi lader dem lige tørre lidt, og i mellemtiden kan vi lave vores ansigt. Jeg bruger selvfølgelig min yndlings Luminous Silk Foundation fra Armani. Jeg brugte den her i årvis. Jeg tror, det er et af de makeup produkter, jeg har sådan været trofast ved i længst tid. Jeg vil argumentere for til alle dage, at det er den bedste på markedet. Og blander det hele ud med en Real Techniques svamp. Jeg skifter meget mellem ligesom at bruge svampe og børster til min ansigtsmakeup, og lige nu er jeg lidt på et svampekick, men en foundation børste kan altså gøre arbejdet lige så godt. For concealer går jeg ind med min Dior Forever Skin Correct. Jeg elsker den her concealer. Og imens jeg lige lader min concealer sætte sig, så går jeg ind med min Loose Setting Powder fra Anastasia Beverly Hills. Bare tapper lidt ud i låget her. Og så baker jeg og sætter det hele. Dernæst går jeg ind med noget bronzer, og det her det er min Chocolate Soleil, som jeg igen har brugt i årevis på en Perfection Finisher. En lille smule blush. Det her det er Fleur Power fra MAC. For highlighter, der går jeg ind med den her Kylie Cosmetics highlighter. Det her er faktisk Idas yndlingshighlighter. Jeg tror, hun har snakket om den i flere af vores favoritvideoer og sådan noget. Den hedder Winter Rose. Jeg tager en lille smule Gimme Brow igennem min øjenbryn. Jeg har lige farvet dem for nylig, så de har ikke brug for så meget. Men bare en lille smule. Det synes jeg altså giver lidt. Så færdiggør vi øjnene ved, at jeg tager en Eye Definer fra Noble Nordic igen. Og går ind og mixer en lysebrun og en mørkebrun farve. Det kører jeg egentlig bare under mit øje sådan her. Det rammer ligesom øjet ekstra ind. Og jeg highlighter selvfølgelig også lige mine inner corners. Jeg kører en brun eyeliner på min våde vandkant her. Eller på min nederste nederste vippekant. I don't know. Og selvfølgelig også en lille smule mascara på de nederste vipper her. For læber, der har jeg de her to options, og jeg ved ikke helt, enten er det Billie Mai, som er nude, eller Ava, som er bærfarvet. Jeg tror, vi prøver Ava. Det var sådan set også det, the final look. Jeg håber, at I kunne lide det, og måske også selv har lyst til at kaste jer over det. Det er i hvert fald et meget klassisk, sådan varmt guld smoky eye, og så med glødende hud og bærfarvede læber. Det synes jeg er en rigtig god kombi. Nu vil jeg holde juleaften. Vi skal hjem til min farbror og tante i år, sammen med mine små fætre og min far og farfar, og selvfølgelig min mor og far og sådan noget. Det bliver vildt hyggeligt. Og jeg håber selvfølgelig også, at alle jer, der sidder derude, I får en rigtig dejlig jul, og at den bliver fuld af glæde og kærlighed og alle de mennesker, som I elsker allermest. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at give den et like, hvis I godt kan lide den, og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Jeg tænker på, at der er en fuld liste af alle produkter, jeg har brugt ned i beskrivelsesboksen nede under, så det kan I altså tjekke ud, hvis I er interesseret i nogle af produkterne. Og så må I ellers bare have det mega meget så godt, og så ses vi håbentlig i min næste video. Hej!